Slip på dig. Giv slip. Julia, du har ikke sekund til at give slip. Og hvad så min med? Du kan ikke klippe dig. Du ved godt. I begge to giver slip. Du ved godt. Ja, jeg kan ikke komme op med den. Julia, giv slip til nogen. Giv slip. Jeg slår give slip. Du ved godt, jeg klipper dig. Du ved godt. Giv slip, Julia. Giv slip på mig. Giv slip, Julia. Så giv slip. Giv slip. Lyt, jeg holder det ikke længere, men prøv at lyt. Selina, prøv at lyt. Du kender mig godt. Prøv at lyt. Jeg er pisse ligeglad. Jeg skal kigge på dig selv. Kig på dig, du skal have. Jeg er pisse ligeglad. Kort med, så jeg skal have købt billet, men tror han har Mastercard med. Kan du købe billet til telefonen? Jeg ved ikke, hvordan folk gør. Det kan jeg godt. Du skal have 3%. Du skal ikke til Europe. Du kan bare lave en ny så. Hvad med at kigge på dig selv? Hvad med at kigge på dig selv? Hvad med at